Kan du spise din chokoladekiks? Skal den hen, Torvand? Apps. Kan du godt lide din første chokoladekiks? Kan du godt lide chokolade? Mm. Mm, det er godt med chokolade, hva'? Ja. Ja, nu er det. Chokolade. Kan du godt lide? Det er chokolade. Chokoladekiks. Kan du sige chokolade? Kan du sige chokolade? Chokolade, ja. Vil du gerne have lidt vand? Skal du have en tår vand? Skal du have en tår vand? Så kører det med vand, ja. Så kører vandet. Skal du have en tår vand? En tår vand?
Ja, blomsten skal have en tår vand. Det er en kandevand. Ja. Yeah. Nej, du er fuld af chokolade. Chokolade. Dejlig chokolade.